vi tager hvor jeg spiller Slender bagefter. Og så bagefter vi får det der ting, der anden der. Så vi begge to spiller Slender. Altså det er rigtigt. Og så efter så spiller vi Hospice, det allernyeste. Nej. Jo. Nå, hej alle sammen. Vi spiller sgu sådan tøm den her gang, eller det gør jeg. Anton spiller skoven senere. Så jeg håber I kan lide det her, for jeg får sgu nogle par likes på jer andre da. Så vi spiller. Og så det skulle også være meget uhyggeligt, eller for lyden det er fandme at være pis. Så og siden jeg er sådan en, der bare bliver skræmt af helvede til, og det andre skulle også, så går det sgu ikke for godt. Ja. Yeah. Så for satan da. Det her live spil, jeg lige downloader det. Hvis I vil have downloadet link, så skal I bare skrive. Der er sgu allerede papir, gutter. Vi er sgu godt på vej. Undskyld. Det her lyd. Jeg kan ikke blive med. Jeg kan vel lige derovre rundt om hjørnet. Jeg tror, der er lige derovre rundt om hjørnet. Jeg ved ikke derhen. Jeg holder mig til de store områder. Anders, du spiller penge! Hvad? Du spiller! Nej, jeg ved ikke. Anders, prøv at høre den her lyd, den er meget værre. Fuck, man. Fuck, I tager. Kom her, du skal ikke stå der og pille hende ud. Og jeg lyden er fuld op. Jeg vil ikke ind i de rum der.
så meget, jeg er fandme rigtig, mand. Du skal se det, altså. Så du det? Nej, ikke.